Hej, mit navn er Rebecca Brinker, og jeg er en finalist til Miss World Danmark 2014, hvilket er super fedt. Det her, det er min sportsvideo, så jeg vil vise jer en lille smule om, hvad jeg synes er super fedt at lave. Jeg er ikke så god til løb, jeg havde ikke så vild med det, og som I nok kunne se, jeg havde ikke sådan helt vildt god til boldspil. Så min passion, den ligger i kampsport, og jeg har prøvet lidt forskelligt efterhånden. Jeg har trænet taekwondo i næsten 12 år. Jeg har trænet noget thai-boksning i en kort periode. Jeg har trænet almindelig boksning, og nu træner jeg kickboksning. Jeg synes, det er super fedt. Man ser godt nok ikke så feminin ud, men det er en del af det. Og det er bare super, super sjovt. Og for mig der er det mere en livsstil, end det er en sport. Normalvis, når jeg er styrketræner, så vil jeg nogenlunde se sådan her ud. Men når jeg sparer til kickboxing, så ser jeg en lille smule anderledes ud. Sådan med hjelmen. Men ser ikke super fantastisk ud, men den er vigtig for at beskytte hovedet. Men jeg ser nok mere sådan her ud. En anden ting, jeg også synes er super sjovt, det er styrketræning. Smidighed er vigtigt. Det ved vi alle sammen. Især hvis man gerne vil kunne finde ud af at lave nogle rigtig, rigtig gode spark. Men jeg håber i hvert fald, I vil tage super godt imod min video, som jeg har lavet til jer.